Black Ops. Ej, ved du nu hvad, du kan ikke stå her og lave snack op, pakken op video med sådan noget hår. Prøv lige lidt, jeg ordner lige. Ja, det var bager. Hvor kom vi fra? Black Ops! Hvad fanden? Det er Fallout New Vegas! Det er ikke Black Ops, det er Fallout New Vegas! Det er ikke Black Ops. Det er Fallout New Vegas.